Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra FitFlop. Her er en super flot model, lavet i sølvskin og lige til at stikke i. Der er to brede skinremme heroppe, som sidder højt op på vristen, så den har et godt hold på foden. Den rummer godt i bredden, da den er lavet på den brede læst, og den rummer faktisk også godt i længden, så det skal man lige være opmærksom på. Sandalen her er lavet på FitFlops rigtig gode sål med Micro Wobble Ball sål, som gør, at den giver ekstra træning for baller og lår, hver gang man går i den. Den er også meget tyk sålen, så den er enormt blød at gå i og meget stødeabsorberende. Så hvis man står meget eller går meget i løbet af dagen, så er den altså super lækker på. Den vejer næsten heller ingenting. Den er lige lavet lidt sporty i udtrykken ved at have sat en lys sål hernede under, men det er akkurat den samme sål, som der er i de andre FitFlops sandaler. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.